alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der spiller vi Rocket League sammen med William, min gode ven, som der også er en del af vores kanal. Og vi tager 2 games. Det er mig, der er farlig. Ja. Vi tager 2 games, og så ser vi, hvor godt det går. Så nu skal vi ind i første kamp. Venter vi. Og så kan vi lige fortælle lidt om vores liv og sådan noget. Ja, vi er jo begge 2 Brøndby-fans. Og ja, så... og jeg hedder Tristan. Jeg hedder William. Og vi skal i gang med kamp. Så vi på tur, hvad det er. Ja, hvis det er, der er lidt baggrundsstøj. Og det er gode steder, vi Ja, okay, Tom. Jeg er heller ikke forfærdelig god til det. Okay. Nej, det er skidt af mig, det der. Der er ikke biler på. Jeg er godt nok ikke. Okay, shit, jeg blev flæsket. Det kommer du ind til. Men jeg får ikke noget nok. Og vi har præcis samme på. Også Den kommer ind til dig. Den ligger faktisk... Okay. Ja, den kunne ikke bedre. Du skal bare ind og skyde. Stærk. Okay, jeg blev frisket her. Godt. Stærkt. Så er det bare afsted, Willy. Den kommer. Jeg bliver pumpet. Godt. Forsøg det. Jeg prøver at se, om jeg kan nå det her. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke nok boost. Stærk, Willy. Der blev lidt pumpet. Jeg prøver at se, om jeg lige kan forsvare lidt samtidig. Jeg var ikke klar på. Jeg havde troet, han havde nået. Vi skal tilbage hurtigt. Så husk, 5 sekunder til William. Ja, helst ikke på. Det er helst ikke for heldigt, så. Og ja, så vil vi jo egentlig bare sige godt nytår alle sammen. Ja, så vil vi bare sige godt nytår. Ja, og glædelig jul, og så må I meget gerne skrive noget i kommentaren, hvad I har fået i julegave. Det må I meget gerne skrive, og håber I gider abonnere på den her kanal. Så ja. Yeah. Ikke helt ned til mig. Ja. Og så må I også gerne skrive nogle spørgsmål eller jokes, som vi kan tage med i vores svar på spørgsmål og jokes og sådan noget. Ja, så det må vi se, om vi gør. Og ikke så til det står Ja, YouTube putten. Og vi ikke gør det så godt her i den her kamp. Så næsten lige før vi skal quit, så skidt vi. Det gør man ikke. Det er bare. Han holder stille om den ene. Han holder helt komplet stille. Nej. Det var ikke Willy. Og ja, vi kommer til at lave mange forskellige videoer. Måske nogle challenges, hvis I har noget derfra. Så må I egentlig bare skrive det. Stærkt, det der Willy. Spiller den ind. Nej, det er godt. Vi kan ikke score lige nu. Ja, så nu er det godt. Træls, vi ikke kunne score i den tid, han var født. Det er synd. Ja, vi bærer 3-0. Vi har sagt, at vi skal til spillet. Vi er ikke gode, og lad være med at skrive dårlige ting om os i kommentaren. Så får I problemer med os.
Lige meget. Ja. Det er ikke. Nej. Og så må vi se, om vi kan vinde vores anden kamp. Det vi kan prøve i hvert fald. Ja, det er GG 4-0. Ja. Desværre, vi taber første kamp. Bolden kommer, og bolden scorer. Vi får en meget skidt start på den her video. Hold det kan ikke blive bumpet. Ja, 10. Ja, jeg blev bumpet igen. 5. De når lige at det er godt. Skidt kamp. Vi går bare i main. Vi går bare i main-menuen bagefter. Sådan at vi ikke skal møde den her igen. De er ret gode. Det er fint. Ja. Bare i main tilbage. Nå, vi skal ind i vores anden kamp, og det er stadig lige om der er party leader. Flot, Tristan. Og det her, det er vores første rigtige video, vi laver. Og ja, så. Godt. Det er rigtigt. Så. Og så kommer vi ind i game lige om lidt. Perfekt. Og ja, vores YouTube, vi vil helst godt få en god YouTube-kanal, og så håber jeg, I gider at følge os derude. Den eneste. Okay, jeg tror, de er lidt dårlige, fordi de presser ikke rigtig bolden. Pænt meget bold. Den kommer ind. Ja, okay, de kan godt ramme bold. Ja, det er godt clearet. Ej, det er godt spillet, det der. Det er virkelig, virkelig godt spillet. Ej, den er faktisk fin at hætte på, den her. Ja, den kan godt blive farlig, den her. Det gør den heldigvis ikke. Vi skal stoppe op af. Vi får ikke ret meget spil ud af det her nu. Ja, det bliver nok ikke noget her. Ja. Der er ikke så meget at gøre. Det er bare nogle rigtig, rigtig gode spillere, vi møder. Det må vi bare give dem. Ja. Det må være bedst, at vi spiller det.
Ui, den får jeg faktisk med. Den lader jeg gå. Det må jeg så selv bestemme. Den tipper jeg op. Men det, så går den med. Den røde B. Den... Ej, det er sådan. Ej, nej. Jeg prøver at cykle. Ja. Nå, hvis man skal bruge kan. Ej, det er også bare godt chippet op, mand. Hold. Okay. Kan vi godt miste. Den er godt kommet igennem ellers. Skubber den bare lige igennem. Den ligger også godt inde bag. Jeg kan bare prøve. Den får det. Jo. Det er synd, den skal over. Den skal over. Jeg blev bombet. Den kommer til dig. Hvad er du? Desværre 2-0. Vi har tabt den her. Det nu være bag det, vi får spillet lige. Det lyder lidt mærkeligt, men nej, overhovedet ikke. Det er meget det er kartofler med marmelade. Ej, det er skidt. Hold op, jeg fik det over. At vi ikke har vundet. Eller bare vi har ikke engang scoret et mål. Det får vi lov til nu. Nej. Måske nu. Nej! Ej, og så har de et friløber. Den skal du bare ind på. Jeg syger ham. Ej, og så kom de, og så er der afgørelse til 3 mål. Vi kan ikke engang ramme bold. Vi skal ikke tage, vi har slet ikke ramt bold i den kamp. Hvad laver jeg? Jeg satser. Og jeg er friløber, men han kommer. Jeg kommer tæt på at lave selvmål. Det er ikke ligefrem det bedste rugby, vi har spillet indtil videre. Og der er en, der holder der. Simpelthen, han holder helt spillet. Så er det bare afsted. Det kan jeg spille som en punkt. Flyvekartoffel. Nej, ja tak. Sådan, så er vi i gang. Så har vi chancen. Nu har vi chancen. Vi skal bare over og have det sidste mål. Så fik vi det første mål. Okay. Han missede den. Der er 3. Er det? Rider. Kom så er det bare stabil. 15 sekunder, det er lidt meget godt i det her. Nej! Og så misser jeg. Ej, hvor det skidt. Det er skidt, jeg er ikke engang kan ramme mål. Ja, 2-1, det er ikke så slemt. Det er fint. Tusind tak, fordi I gad at se med på den her video. Så ses vi forhåbentlig i næste video. Hej hej!